Hej Lukas. Hvad laver du? Lukas. Det var fejl. Det var fejl. Hvor mange på det? Så er det kommet på kigger i. Nej, tilbage. Der er kapitler. Der er kapitler. Kapitler? Ja. Hvorfor det? Det ved jeg ikke. Det er bare der kapitler. For det er det der de 8. Og så se her. Så skal du se her. Nej, der er altså kapitler, når man går mere. Jeg har set 1 kapitel. Det er rigtigt, men jeg har set, så har jeg ikke kigget helt igennem, men jeg har set, der var 2 kapitler. Det der så jeg ikke.